han der. Og bare der ikke er flere fartbøller, dem gider vi ikke. Dem vil vi gerne være fri for. Dem, som kører for stærkt. Sådan der. Så kan man også høre igen, at der er udrykning på, hvis man lytter godt efter. Enten er det en politibil, eller så er det en ambulance, eller så er det en brandbil. Men det er nok en politibil. De er næsten altid ude at køre. Og der er også nogle gange, hvor de stopper uskyldige mennesker, som ingenting har gjort. Og det er ikke i orden, når politiet gør det.